Det gjorde du ikke? Nej. Det har jeg jo heller ikke helt muligt. Nej, det er travlt. Jeg skulle ikke hen med ham. Hvad hedder det? Hvad er det? For normalt. Hvad er det? Nej, det er det ikke. Men der er jo da sådan nogenlunde her stil. Ja. Kædetapet og kædetapet. Hvor er der mange omkring. Ja. Det er lovligt. Hvad? Nej, det er... Det er bingo! Gamle bekendte. Ved du, hvad du også skal have? Skal du have det der... Olebord? Hvad? Det er vin. Det er Pinocchio gul. Nå, med jul. Jeg skulle da... Far? Det er Pinocchio gul. Og jeg er tonset rundt, og så skulle jeg ikke finde det der serveringsbord. Der er det samme om bag din stol. Okay. Smart. Det der, det er ham der... Det bliver godt hver næste. Tipetto. Så kan du være lidt kunne lave et eller andet stemme. Og Pinocchio. Pinocchio! Det er en viskat. Det er... Ja. Hvad er det her? Ikke nogen? Det er hund. det er jeg gerne. Jeg kan også finde mig. Hvad? Jeg er med til at grille i weekenden. Jo. Weekenden? Ja, næste weekend. Næste weekend? Ja. Bare lige den 17. Det er weekend, der kommer nu, ikke? Ja, det er jo den, der kommer nu. Det er weekend næste weekend. Det skal ikke have noget fag. Det der, det er... Kom til at få de 7 gode dværge, hvad hedder han? Skjoldbud. Hvad var det, du sagde? Jeg skal se, der er ved at skrive en besked. Vil du have en sådan om dig? Du lugter. Du lugter. Ja, det er godt, han lever, ikke? Prøv at sige hallo. Sig hallo. Kan du se dig selv derinde? Kan du ikke se dig selv? Kan du se dig selv nu? Hvad? Kan du se dig selv der? Så se nu. Se der. Hvad er det? Det er mig, der filmer. Det er ikke filme med mig, vel? Kom over til far, så kan du filme med far David. Og se, hvad er det der? Det er, hvad der står på trøjen. Hvad? Prøv over til far, så kan du lave film med far. Så kan du kigge der, se. Kig ind i lyset. Så kigger der, så bliver der film med dig. Kan du sige noget? Kan du sige, hej Finn? Så kig ind der og sige, hej Finn. Hvad skal du sige? En hofteholder. Har du hvad? Du hvad? Ja, men... Hvad laver han? Prøv at række tungen. Hvad sådan her? Prøv at sige... Prøv at sige skidesprøjt. Skidesprøjt. Hvad hedder du? Jeg hedder Dave. Hvor gammel er du? 3. Okay, hvor bor du henne? Mosen. Grydmosen. Hvad nummer? Nummer 7. Det er 207. 207. Er det dygtigt? Ja, det er flot. Hvad telefonnummer har du? Det var lidt 13.